Lasse og Troels kender hinanden godt. Rigtig godt. Det første indtryk, jeg tror, vi fik af hinanden, det var jo nok faktisk kærlighed ved første blik, ikke? Ja. Så en nat, så ringer Lasse. Troels. Kan jeg komme over og sove ved dig? Vi havde det godt, og vi hyggede. Ja. Det var godt. Ja. Ja. Altså vores venskab, det minder vel faktisk mest af alt om et ægteskab. Altså vi deler glæderne, sorgerne. At det eneste vi ikke deler, det er faktisk seng, og så damerne. Ja. When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Helt klart. Det gør I godt. Tak. I er jo de ældste, der er af alle grupperne, ikke? Og man kan jo mærke, at I hviler i jer selv på en anden måde, som er rar. Det er rart at få ind ad døren nu. Jeg har en helt anden tilstedeværelse her. Ja, og vi siger tak for nu. Ja, men jeg kan jo ret godt lide den. Ja, det kan jeg også godt. Ja, det tror vi er done. Ja.